alle sammen, medarbejdere, kolleger, samarbejdspartnere, Odsherredborgere, kursister og øvrige gæster. Velkommen til åbningsfesten her på Nordvestjyllands HF og VUC og vores nye afdeling i Odsherred. Jeg hedder Pernille Brøndum, jeg er skolens rektor, og med mig i dag har jeg Odsherreds borgmester og VUC's bestyrelsesformand Jakob Tyk her, og vi vil alle tre gerne lige sige et par ord i den her glædelige anledning. På Nordvestjyllands HF og VUC er vi glade og stolte over at kunne åbne en helt ny afdeling her i Odsherred. For medarbejdere og for bestyrelsen er det en festdag, men det er også en helt særlig dag og en helt særlig begivenhed for borgerne i Odsherred. Det er nemlig ikke hver dag, at der åbner en ny uddannelsesinstitution i en kommune, men det gør der i dag. Og så er det oven i købet en temmelig specialiseret en af slagsen, nemlig et voksenuddannelsescenter. Og hvorfor har VUC's bestyrelse så i dialog med ledelsen besluttet at åbne en ny afdeling? Vi er jo i en tid, hvor der er akut mangel på arbejdskraft, og dermed er der også meget lav ledighed. Og så er der færre voksne, der tager uddannelse. Og når talen falder på voksenuddannelsescentre og på afdelinger, så er det også som oftest et spørgsmål om man vil lukke en afdeling. Samtidig så kræver manglen på arbejdskraft og manglen på kvalificeret arbejdskraft, at vi er ambitiøse i forhold til at få alle med i uddannelse på arbejdsmarkedet, hvad end det handler om ledige, der skal i beskæftigelse, eller om det handler om beskæftigede, der skal blive der, fastholdes der i beskæftigelse, igennem et meget langt og stadig længere arbejdsliv. Hvis ambitionerne skal indfries, så skal alle parter samarbejde, også som uddannelsesinstitutioner, kommunerne, der er behov for uddannet personale i børnehaver, plejehjem, folkeskoler, men også de private virksomheder, som skal ruste deres medarbejdere til at blive på arbejdsmarkedet i mange år. På tværs af alle politiske partier, der er der også stort fokus på at uddannelse af voksne, og det er i en erkendelse af, at vores samfundsudvikling i stadig stigende grad kalder på løbende efteruddannelse, men også på decideret videreuddannelse. For alle partier er det vigtigt, at landområderne ikke affolkes, fordi der ikke er de rette uddannelsestilbud, virksomhed og foreningsliv. Her i Odsherred er der gang i en rivende udvikling, men der vil jeg om lidt lade ordet gå videre til vores borgmester. Men det er derfor, det er disse mange gode grunde, at vi her på 1. august i år har åbnet den her afdeling, her i det smukke Odsherred i uddannelsesbyen Asnæs. For der er behov for et selvstændigt og fleksibelt voksenpædagogisk tilbud, tæt på borgerne, tæt på arbejdspladserne. Et tilbud, der favner bredt og tilpasser sig arbejdsmarkedets behov. At vi kan stå her i de her meget smukke rammer, er i høj grad takket være det fine samarbejde, vi har med NKT Cables, eller kraftkabler. De har ejet bygningen siden 1977. For voksenuddannelsescentrene, der er samarbejdet med det lokale arbejdsliv, det lokale erhvervsliv, helt centralt, fordi vi har et fælles mål om kompetent og veluddannet arbejdsstyrke. Det glæder mig derfor, at vi har kunnet etablere den her nye afdeling lige her. Og I står her ved store kabeltrumler, der er lagt ned og nu fungerer som caféborde. Dem har vi lånt af NKT i dagens anledning. Når vi er færdige med de her indledende manøvrer, talerne, så vil I få mulighed for at tage noget at spise og mere at drikke. Men I vil også få mulighed for at se omkring indenfor i de her smukke historiske bygninger, der bare emmer af tradition og uddannelse. Det er jo den tidligere realskole, vi står i og ved. Realskolen havde sit virke fra 1907 til 1975. Der ligger brochurer omkring bygningen af skolen rundt omkring caféborderne indenfor. Her kan I læse for eksempel, at skolepengene tilbage i 1939 lå på 18-22 kroner per måned, hvis man skulle gå her. Jeg kan særligt anbefale, når I går rundt i bygningen, at I går ovenpå og ser fugleburet. Det var det tidligere biologilokale. Og jeg synes også, at I skal trække ned og kigge den lille, fine gymnastiksal, der vækker minder om dengang, man selv var i folkeskole, og salen havde jo den størrelse der. Der er nemlig også koldt fadøl, der kan tankes dernede, så det er jo egentlig bare et tip herfra. Men hvad er det så for uddannelsesmuligheder, at borgerne får her på VUC? Hvad er det egentlig, vi kommer og giver mulighed for? Først og fremmest er det en mulighed for at få undervisning tæt på. Og det ved man er helt afgørende for rigtig mange, for overhovedet at komme i gang eller komme videre med uddannelse. Så det er selvfølgelig den første grund, at komme tæt på. Så får man også et uhørt fleksibelt uddannelsestilbud. Måske det mest fleksible, man kan finde i
på danske uddannelsesinstitutioner, der er på tværs af niveauer, helt fra det grundlæggende dansk, matematik, engelsk og digital, og helt op til niveauer, der er adgangsgivende til universiteter, videregående uddannelser som universiteter, professionsuddannelser, akademiuddannelser og erhvervsuddannelser. Der er jo mangel på lærer, pædagog, sygeplejerske, bioanalytikere med alle sammen, og der fører vi de voksne videre til. Man får også et sted, hvor man kan kombinere fag og niveauer efter de erfaringer, de kompetencer, man har. Så man skal faktisk ikke tage et niveau, der enten er for let eller for svært. Man kan tage fag på præcis det niveau, man er på, og der, hvor man slap til sidst i et liv, hvor der sikkert har været en del uddannelse inden forbi på vejen. Måske også noget uddannelse, der ikke er blevet taget færdig. Så i sådan et ugeskema, der kan man for eksempel kombinere fag på 9. 10. klasses niveau med fag på gymnasiale niveau, alt efter hvor man er. Og det giver bare en god, effektiv undervisning. Her kan man også få undervisning på enten fuldtid eller deltid. Og man kan få undervisning tilrettelagt med fysisk fremmøde. Man kan også tage online undervisning, og man kan tage en kombination af begge dele. Så det er kort sagt noget, der kan passe sig til både arbejdsliv og privatliv. Og ikke mindst, så får man jo her et voksenpædagogisk læringsmiljø med kort mellem mennesker og med meget specialiserede voksenundervisere. Ønsket tilbage i 1907, da man startede den her realskole, det var at hæve loftet i egnens folkeoplysning og at få en skole i byen. I dag er der skoler i byen for børn og unge, men VUC er der også en skole for voksne. Så ånden i huset lever videre på den måde. Ambitionen er at fylde huset op med voksne studerende, men det er et stort hus. Vi vil meget gerne invitere til samarbejder med både offentlige og private virksomheder, andre institutioner og interesseorganisationer, der kan have fordel af sådan en fin voksenpædagogisk ramme om deres aktiviteter. Inden jeg giver ordet videre til Karina Vincent, så vil jeg gerne sige tak til NKT for samarbejdet om de her rammer. Tak til medarbejderne i Odsherreds Kommune, som har givet os en rigtig fin forståelse for det uddannelsesbehov, der er i Odsherred. Tak for opbakningen fra politikerne. En særlig tak vil jeg også gerne sende til medarbejderne på Nordvestjyllands HF og VUC. Fordi jeg har kastet jer ud gennem mange år efterhånden, at vi kaster os ud i pædagogisk innovationsarbejde. Og det skal der til for at udvikle økonomisk bæredygtig og virkelig god undervisning på de her for tiden lidt små afdelinger. Uden jeres vilje til at finde de her veje, så ville vi ikke stå her i dag. Tusind tak for det. Men nu vil jeg gerne give ordet. Tusind tak for det, og tusind tak, fordi I har inviteret mig til at komme i dag. Jeg var så heldig faktisk også at være her den anden dag og få en rundvisning herinde. Og jeg kan altså godt sige til jer, at det kan I godt glæde jer til, fordi det er virkelig nogle dejlige lokaler, og også lokaler med sjæl i, som jeg er helt sikker på, giver en hel masse motivation for at lære. Og jeg er stor tilhænger af, at man skal lære gennem hele livet. Og i Odsherred, der hilser vi altid nye uddannelsestilbud velkomne. Det er vigtigt, at folk i alle aldre har mulighed for at tilegne sig nye færdigheder og at tilegne sig ny viden. Og vi ved, at fra flere undersøgelser, at succesraten for, at man også gennemfører sin uddannelse, den stiger, når uddannelsestilbuddet det ligger tæt på borgerne og gerne i lokalmiljøet. Og det er en af de mange grunde til, at vi hilser VUC's nye afdeling her velkommen. Med den nye afdeling af Nordvestjyllands HF og VUC her i Asnæs, så får voksne Odsinge en mulighed for at supplere deres færdigheder inden for grundskolefag og ordblindeundervisning. Og derudover så bliver det muligt at læse op på de HF-enkelfag, der ligger i pædagogparken. Og vi ved i fremtiden, vi kommer til at mangle rigtig mange pædagoger, så jeg håber, I får mange kursister her. Og med den her opkvalificering, så bliver det muligt for deltagerne at søge direkte ind på pædagoguddannelsen bagefter. Byrådets vision, det er at gøre Asnæs til uddannelses- og ungeby. Og snart kommer der et nyt campus. Og med jeres VUC her,
så vil I sammen med Campus være en del af at opfylde byrådets vision, og det glæder vi os rigtig meget til at samarbejde med jer om. Jeg er overbevist om, at I bliver en stor succes. Jeg har lige hørt, at der allerede er 18 kursister. Hedder det kursister her? Ja. Så det er jo herligt. Og fordi omgivelserne, som jeg startede med at sige, de fejler bestemt ikke noget. Jeg vil ønske jer alt muligt held og lykke her i Asnæs, og jeg håber, I får hjulpet en hel masse oddsinge videre igennem livet, gennem uddannelse og læring. Så tillykke til jer. Alle mennesker burde jo forstå, at når man bygger et hus, så er det simpelthen nødvendigt, at fundamentet er i orden. Og det er uanset, hvor dygtige håndværkerne og ingeniørerne og arkitekterne er, som skal tage sig af det byggeri. Der bliver ikke noget hus, hvis ikke starten er i orden, nemlig fundamentet. Og sådan er det altså også med uddannelser. Det er rigtig fint og vigtigt, at der kommer nye erhvervsuddannelser og videregående uddannelser til Nordvestjylland. Vi mangler dygtige og velkvalificerede folk på mange arbejdsområder, ikke mindst på velfærdsområdet. Men for at det skal virke, så skal fundamentet jo være i orden. Det vil sige, at de elever og kursister og studerende, som skal ind på uddannelserne, skal have deres basiskvalifikationer på plads. Folkeskolen, FGU og gymnasierne skal sikre, at de unge de bliver udstyret med de nødvendige basiskvalifikationer, så de kan komme videre på erhvervsuddannelserne og de videregående uddannelser. Voksenuddannelsescentrene, altså os, VUC, vi skal sikre, at voksne og unge voksne, som vil skifte spor, får mulighed for at få de samme basiskvalifikationer for at kunne komme i gang med de videregående uddannelser. Så fundamentet skal være i orden. Netop når behovet for flere kvalificerede medarbejdere er stort, både i de private virksomheder, i kommunerne og i regionerne, og når der samtidig oprettes nye uddannelser i vores lokalområde, så kan VUC jo ikke bare gøre, som VUC plejer at gøre. Også VUC må tage sin tørn i at få uddannelsesområdet i Nordvestjylland for et stærkere fundament. Det skal være enkelt at komme i gang med at supplere sine basiskvalifikationer. Vi har derfor valgt i Nordvestjylland, HF og VUC, at gå direkte imod strømmen. Rundt om i landet taler man om at lukke VUC-afdelinger. Vi har valgt den modsatte vej. Vi vil åbne en afdeling. Det gør vi nu. Ikke kun så vi har en afdeling i Holbæk og Kalundborg, men nu også i Odsherred. Udbuddet af basisuddannelserne for voksne udvikler sig ikke, hvis det lokale VUC vælger at holde sig tilbage. Vi tror på, at VUC skal gå frem. Derfor en ny afdeling i Odsherred, og dermed forhåbentlig flere voksne og unge, som ser det som overkommeligt, mulighed at forbedre og supplere deres basiskvalifikationer også fremover flere, som efterfølgende går i gang med at gennemføre en erhvervsuddannelse, og flere, der gennemfører en videregående uddannelse som voksne i vores lokalområde, til glæde for både borgeren selv, men også for kommunerne og regionerne og det private erhvervsliv. Det er store ord, men det er ikke desto mindre det, som vi står her for i dag, når vi åbner VUC-afdelingen i Nordvestjylland. En ny afdeling i Nordvestjylland. Som bestyrelsesformand så er jeg glad og stolt over, at vi gør det, og at vi har evnerne, og at vi har visionerne, og vi også har de økonomiske muskler til at gennemføre det. Så tillykke med et nyt VUC i Odsherred.